Ja, så er vi ved at være klar. Hele det her, vi har fået det her afstået, ja, har været virkelig godt. Tændholderen her ude på Dyrsparken vil jeg gerne have pigtrådet igen. For det er det nede, og vi er bare ligesom et tilbold ved at komme derud af. I dag er det Billy Poppers. Ja. Og bagefter The Shoes, som har en overraskelse. Billy Poppers, de kommer fra Jylland. Og jeg så dem inde i de små havegang. Der er Robin. I må hjælpe ham, man kan ikke rigtig se. Hullertid hjælper lige Robin. Det var radioen fra lokalradioen. Og I kan gå ind på Odsager Radio, og der kan I høre det på fredag. Man kan tage det på sin computer, hvis man lige googler frem til det. Det hedder Odsager Radio og andre. Nørrebro Radio, og det er lokalradio. Nå, vi skal i gang. Jeg skal annoncere et af vores faste orkestre, der hedder Billy Poppers, som har startet her første gang for mig herude og for jer. Og de kommer fra Jylland, og det er et fantastisk show, vi laver. Jeg ved ikke rigtig, hvordan man skal beskrive det, men jeg vil annoncere dem nu og sige, at I må gerne. Ole, er du klar? Det er ikke dig, Ole. Ja, ja. Ja, det er så okay. Ja, det er det. Billy Poppers! Pås, han springer ud over scenen, at I ikke bliver ramt af ham. Eller lige her. God fornøjelse. Tusind tak. Hvor er det dejligt at se jer igen. Tak. Vi har savnet jer. Det har været en hård tid, men nu er vi tilbage. Så lad os få den fest, vi fik sidste år. Fin præsentation, Holger. Som sagt, vi hedder Billy Poppers. Og jeg skal lige se, om alle de har fået strøm til. Har du tændt på kontakten? Sådan, det kan jeg stadig finde ud af. Men de der automater, man skal trykke på ind i butikkerne. Men som sagt, vi vil føre jer tilbage til de gode gamle 50'er. Og hvorfor ikke bare tage alle hitsene, når vi lige godt og vel har 30 minutter for jer. Oh,
the moon, she is for me with all. Oh, my God.
Hold up, og er fodbold kedelig.
Men det jeg lod mærke til, det var, der var ikke ret mange københavner, men de overdøvede alligevel de der midtjyder. Så nu er vi dælende nødt til, at vi skal høre, at jeg synger lige så godt, som vi gør, når I til fodbold. Hvad siger I? Ja! Altså, jeg er ikke, når jeg er halvt døvet, så siger jeg ikke noget. Hvad siger I? Er I klar på at synge med? Ja! Oh yeah! Altså, så svarer jeg lige hører bare. I fell into a fire. I went down, down, down. And the flames went higher. Tak, Jørgen. Tak. Godt, det var. The ring of fire. The ring of fire. The ring of fire. Michael, han plejer ikke at få hans, han får ikke hans cykeltur i dag, så nu skal jeg sætte op i tempo, så han kommer op i, hvad det hedder. Hvad er min gymnastik, der er ikke hedder, når man laver den her op? Strandmænd. Well, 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 just because you think you're so big. And just because your mama thinks you're hot. Well, just because you think you got something that the other girl has got. He called me spinning on my head. He left me for the old shadow. Well, I'm telling you, look, baby, I'll do you. Because, well, we'll just be because. Oh, really?
Well, I've got so many women, I don't know which way to go. I just shake, right low. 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 If you want to write the same, you're the whole soul. If you want to write, say you're the whole soul. Den holder lige, så håber jeg ikke, at I kan blive træt.